Hej Jesper. Ja, sådan nogenlunde, vil du sige. Okay. Den er ligesom, den aldrig har været i den skal der. Ja. Ej, hvor er I flotte. Skal vi finde tårerhallerne? Temperatura de 15-18 grados. Se, jeg hælder citron over her. My single-minded quest for those damned old jars. Næsen må ikke komme med i det. Hvorfor? Jamen det er det jo, det er ligesom et grappeglas. Ja. Så det er jo, eller altså... Ja. Det er bare på hjørnet, ja. We just, you know, we took LSD, we took cocaine, we took vast amounts of marijuana. Jeg laver jo de der klassiske spanske brød, hvor jeg lige gnider tomaten på, Jesper. Ja. Det er jo lækkert hvidløg, ikke? Og lige fed hvidløg der fra i går. Der skal ikke mere til, Jesper. Nej. Der skulle ligge en virkelig god restaurant. Skal vi overhovedet have noget kød? Så skulle det være sådan noget indvoldagtigt noget, tænker jeg. Så skal man bare have en time og sådan noget. Skal vi have den der salsa her bagefter? Det smager sindssygt. Ja. Wow, tavterret i det. Så er den der, Jesper. Det er jo tyrefægter arenaen, du ser der. Den der lige frem, lige om bagved der. Er det en gammel pavillon, altså turistpavillon, for den der var verdensudstilling her i 92, Okay. som har været lukket lige indtil november sidste år. Og så fik den bare noget olivenolie, og så grillede vi den bare. Det var det. Ja, okay. Så den bare lige fik lidt grillsmag. Ja, men det blev kogt i rejbisk. Holder ikke høj procent. Nej, den der jeg havde fundet, den holdt en god procent. Ja, de elsker at spise alt der fede mad og chips og pomfritter og olie hele tiden. Men så for ikke at blive fede, så spiser de bare sådan noget afføringsmiddel. Det smager sindssygt godt. Den der forpulede tunby, den har gjort, der er kommet sand i kameraet. Altså. Er den åben? Ja. Det ser det ud som om, de har 70 forskellige produkter. Og så fik vi de der, hvad hedder de, albondigas, eller de der kødbollerne, ikke? Albondigas, ja. Hvad hedder det? Ja, albondigas. Ja.